Pelle Midtland venter mandag aften her på Jysk Park. Vi kommer lige fra en landsholdspause af. Hvordan står I rustet og klar med den kamp? Jamen, vi er klar. Vi har haft en god træningsuge og glæder os til at komme ud på Jysk Park og spille foran mange mennesker igen, så vi glæder os. Og så er det jo midtjysk lokalopgør, og der plejer at være smæk på, både fra tribunen og på banen. Vi har haft nogle vilde 3-3 opgør mod dem her de seneste par gange. Hvad forventer du, det bliver for en omgang på mandag? Jamen, jeg håber, at der bliver tænding på, og der bliver masser af energi, og fansene vil bakke os op. Så skal vi gøre alt, hvad vi kan for at tage de 3 point. Vi vil gerne ligesom tage revanche for de kampe, vi ligesom har haft mod dem før. Så det kunne være fedt at gøre det. Ja, hvis vi lige har til slut venner, har været nogle vilde kampe her på Jysk Park sidst mod dem. Hvad forventer du, de kommer med, og vi kommer med? Jamen, de kommer vel med det, som de altid kommer med. Masser af fight og energi, og kommer for en rigtig god steam, som de har sat sammen. Men ja, vi spillede en rigtig god kamp her i sidste sæson mod dem, hvor den blev 3-3, så vidt jeg husker. Så noget af det spil skal vi finde frem igen, og så tror jeg, der er en sejr, der ligger og lurer på os.